Okay. Jeg vil gerne fortælle lidt om grafer. Jeg vil starte ud med en indledning. Så vil jeg fortælle noget om almindelige grafer. Og så vil jeg fortælle noget om ligninger. Og så vil jeg fortælle noget om angangsligninger. Og så vil jeg fortælle noget om parabole og slutpunkt og nulpunkt. Jeg mener toppunkt og nulpunkt. Og så vil jeg fortælle noget om fortolkningen. Okay, vi starter ud med indledning. Så tager du lige kameraet derovre. Okay. Et koordinatsystem, det har 4 kvadrater. Det her er det første kvadrat, det her er det andet kvadrat, og det her er det tredje kvadrat, og det her er det fjerde kvadrat. Grafer de skrives sådan som for eksempel parentes 2,3 parentes, eller for eksempel parentes minus 2 parentes, eller komma minus 2 parentes. Så kan vi sætte punkter. For eksempel hvis nu det er parentes 2,3 parentes, så skal man 2 hen i x-aksen, 1, 2, og så 3 op i y-aksen, 1, 2, 3. Så kan man sætte et punkt der. Det er for eksempel 1. I den her kvadrat, der er det x, y, altså i plus. I den her så er det minus x og y, fordi der er minus x og plus y. Hernede så er det minus x og minus y, for der er minus i begge. Og her er det x minus y, fordi der kun er minus i y her. Okay. Så går jeg til lineær ligning. Okay. En eksempel på en lineær ligning, det er for eksempel f parentes x parentes er lige med 3x minus 3. Og det er skrevet sådan, f parentes x parentes er lige med ax plus b. A er lige med hældningstallet, og b er lige med skæringspunkt med y-aksen. For at regne den her ud, så kan man for eksempel, så ved vi allerede, at a det er hældningstallet, og b det er skæringspunkt med y-aksen. Så vi ved, hvor den skærer. Så kan vi kigge her. Bare gå lidt tættere på. Okay. Hernede er den minus 3 på y-aksen, så her vil vi den skære. Og så hældningstallet, det er minus 3. Så ved vi, at hældningstallet det er 3. Så ved vi, at for hver gang den går 1 ud, så går den 3 op. Så vi går 1 ud, og så 3 op. Og så her kan vi sætte den næste punkt. Og så kan vi allerede lave en linje. Og sådan her ser den ligning så ud. I linje. Okay. Så vil jeg fortælle lidt om andengradsligning. Okay. En andengradsligning er en ligning med x i anden potens. Forskriften det er y er lige med ax i anden plus bx plus c. Sletter vi lige den her. A er lige med hælling, B er lige med placering i forhold til y-aksen, og C er lige med skæring med y-aksen. Okay, så vil jeg vise noget med at skrive det ind. Så kigger vi heroppe på input. Kan du tage den helt til på? Ja. Så skriver vi A, det er 3, så vi skriver 3x i anden. 3x i anden plus 2, hvor b er lige med 2x, og plus c. Eller, ja, plus c, som er 3. Nej, minus 3. Så skal vi være minus 3. Og så skriver vi, y er lige med. Så kan vi se, at vi får en parabel. Okay, her kan vi se, at parablens... Hold nu kæft! Vi er i gang med noget! Fremlæggelsesskrid! Hold nu kæft! Tak. Luk røven! Det tror jeg ikke, din lærer bryder sig om. Nej, jeg klipper det ud, okay?
Hold nu kæft, Thomas, din fucking nar. Okay. Jeg var med i huset der. Okay, gør lige lidt tilbage. Vi klipper alligevel, så nu tager du den herover. Her kan vi se 0 punkt og toppunkt. 0 punkt er der, hvor den krydser med x-aksen. Altså det vil sige her og her. Og toppunktet, det er det yderste af den her parabel. Altså det vil sige, altså det skal være helt hernede på det yderste del af den, som er her. Det gælder så et toppunkt. Ja. Og det er sådan lidt det, jeg har om andengradsligning. Så går vi videre til næste, Jonathan. Ja, så er jeg i gang. Okay. Så kan vi se en fortolkning. Et eksempel på en fortolkning. Så zoomer jeg lige lidt ind her. Okay. Den er for stor. Okay, her kan du se. Gå lidt tæt på. Du filmer af helvede til, Jonathan. Ja, vi skal jo filme helt ud i kanten. Så. Du filmer skråt. Det er mongol. Okay, det der klipper vi bare ud. Ja. Okay, det her, det er så noget om fortolkning. Nu kan vi se, at det kan for eksempel være en PlayStation 4, som i starten, den koster 5.000 kroner i pris. Her står pris, så er der 5.000 kroner. Så kan der for eksempel gå måske en masse timer, og så går prisen ned med tiden, fordi den bliver mindre og mindre værd, fordi den bliver mere og mere gammel. Og så mister den værdi, og så mister den pris. Det er sådan lidt af det, man ser i hverdagen. Så kan man for eksempel også sammenligne det med et mobilabonnement, hvor det nederste, det er antal sms'er, og det øverste, det er prisen. Nogle mobilabonnementer, de giver fri sms, hvis man betaler et bestemt beløb. Nu siger vi for eksempel, det her, det er 100. Andre abonnementer, der betaler de, hvor det betaler